I Kirke Hyllinge ligger der et firma, som designer og bygger træhuse. Og fordelen ved træhuse er, at de giver et godt indeklima, og så er de meget billige at varme op. Og virksomheden her i Kirke Hyllinge, de har en stor hal, hvor tømrerne kan stå og bygge. Så det vil sige, at de kan bygge i tørvejr hele året rundt. Og det giver et godt arbejdsmiljø oven i købet. Kim, vi befinder os i et nybygget træhus, og der er varmt, selvom der er slukket for varmen. Solen står på, og der dufter af nyt hus. Hvad er fordelene ved et træhus frem for et murstenshus? Jamen, jeg synes, der er mange fordele ved at bygge et træhus. Et træhus er virkelig meget, meget tyndere, hvor et murstenshus er det meget tykkere for at holde samme energikrav. Og et træhus er bedre, indeklimaet i træhus er bedre. Især for allergikere, som er lidt mere følsomme over for uorganiske materialer. Træhus, hvor væggen også er tyndere, det giver også et mere flere kvadratmeter indvendig bolig, i det man måler kvadratmeterne udefra. Så der er mange fordele. Og hvordan skal sådan et hus opvarmes? Jamen, de nye energikrav gør, at der er ikke så mange muligheder. Så jordvarme er et foretræk. Hvis ikke der er plads på grunden, så er det luft til vand. Og hvad vil det sige? Luft til vand, det er, at der står en maskine indenfor og en maskine udenfor. Og den bruger luften til at varme huset op med. Jordvarmen, der lægger man nogle slanger ud i haven, cirka mellem 200 og 300 meter, og den trækker så varme op af jorden. Det er helt klart det, jeg synes og vil foretrække. Men det kræver selvfølgelig, at man har grunden til det. Men man ser jo mange træhuse i Sverige, for eksempel. Hvordan kan det være, at vi har tradition for at bygge murstenshuse i Danmark? Ja, det synes jeg er et rigtig godt spørgsmål. Og jeg synes også, det er underligt, at der bliver bygget så mange murstenshuse i Danmark, når nu vi går så meget op i miljø. Træ er jo CO2-neutralt materiale og kommer godt igen og giver godt igen. Hvor de andre ting, det er uorganiske materialer og har en stor omkostning for miljøet og for at bygge et murstenshus frem for et træhus. Træhuse bliver også bygget op nordpå, hvor der er meget koldt, og der er kun en grund til det. Det holder bedre på varmen. Der er også andre fordele ved at have et træhus. Mange tænker, jamen, vedligeholdelse, puha. Og der er faktisk ikke så meget vedligeholdelse ved et træhus. Mange af dem, som tror, at det koster masser af vedligeholdelse, har faktisk ikke noget erfaring med et træhus. Det er noget, de har hørt. Men dem, der egentlig har og boet og bor i et træhus, de har det godt og tænker, jamen, der er ikke noget i at vedligeholde et træhus. Og Kim, du designer jo selv de her huse, og hvad er din baggrund? Jeg er uddannet tømrer, og så har vi derfra haft en praktiske uddannelse, hvor jeg har været byggeleder og projektleder. Og så har jeg tidligere tegnet huse og tidligere solgt huse, og fik muligheden for at starte det her firma op. Og nu bygger vi ca. 15-20 huse om året og tegner alle sammen selv, sammen med mine kunder, hvor de har mulighed for at vælge alle løsninger, som de kommer på, individuelle huse. Og det kan være en fordel, i stedet for hvis du kommer ud til nogle af de store, hvor de har nogle færdigpakker, så er det ikke altid, at de færdigpakker passer til en eller til grunden. Og her har man mulighed for at tilpasse huset, både indretning og design. Vi bygger både med essigfald, vi bygger moderne træhuse, vi bygger også klassiske træhuse. Vi kan tegne alt, både to plan, halvanden plan eller et plan. Hvilke bygninger, der er ingen grænser. Men kan der være nogle detaljer ved huset, som gør det dyrere i forhold til en standardløsning? Ja, absolut.
kipløsning. Altså loft til kip? Ja, loft til kip, ja. Der kan være dyre gulve. Hver gang du har en vinkel, så er det et fordyrende element. Så der er mange ting, der gør, at det er svært at sige, hvad koster et hus? Så derfor plejer man at sige, jamen, mellem 10.000 og 13.000 kroner per kvadratmeter. Og gang man kan det også blive 16.000, hvis man kommer og skal have et bordplade eller til 50.000, eller meget afhængig af, hvad man vælger til hvad. Så. Er det så typisk dine kunder, er det folk, der har købt en grund et sted, eller har revet et gammelt hus ned? Ja, men så de fleste kommer med grund. Det er en forudsætning for, at vi kan bygge. Mange gange så står der et hus i vejen. Det er vi også med til totalentreprise. Vi står for både nedrivning og opførelse af det nye. Vi står for byggetilladelsen. Vi står for det hele. Men det kræver, at man har en grund. Og der er ikke ret mange ledige grunde i Roskilde? Nej, men nu er det ikke lige præcis Roskilde. Vi har hele Sjælland, vi bygger på. Og vi kommer meget op nordpå. Nordsjælland? Nordsjælland. Vi har også bygget i Svalesø. Vi har også bygget nogle huse i Roskilde, men ellers er det rundt omkring. Vi har så også været i Rødby, så stort toplanshus i Rødby. Kim, hvordan foregår processen, hvis nu en kunde vælger at købe et træhus hos dig? Jamen, vi ønsker jo at give en god oplevelse til nye husbyggere. Og jeg har tidligere selv prøvet at bygge et hus, hvor jeg ikke har haft den oplevelse, som jeg følte, jeg skulle have haft. Og mange gange så kræver det jo også, at dem, som bygger huset for en, ved, at der er mange følelser i et byggeri. Så når en kunde kommer til mig, så passer jeg på kunden, og jeg kigger også lidt på kunden. Hvem er dem? Er det en, der er bygget før? Er der en, der ikke har prøvet det før? Og det er jo vigtigt, at man kan se forskel, og i hvert fald lige fornemmer, hvad har vi med at gøre? En professionel eller en, der skal bæres igennem hele byggeriet? Og hvad er forventningerne? Jamen forventningerne er jo, at det er en stor investering. Og vi gør nok på en lidt anden måde end de fleste husfirmaer. Vi har en tegnestue, hvor jeg sidder og tegner sammen med kunden. Jeg giver mig tid til at tegne med kunden. Og jeg er ligeglad, at man skal tegne 10 timer i træk. Eller mødes med kunden. Det mest vigtige for mig, det er, at kunden får det hus og den form, som kunden ønsker i sidste ende. Når så huset er tegnet, så søger vi byggetilladelsen. Og så kommer vi ind i de her processer her, der kan komme sideløbende spørgsmål fra kunden. Så det er også vigtigt, at du er tilgængelig. Så hele processen er at være tilgængelig, være synlig, være imødekommende over for kunden. Når du så går gang med byggeriet, så lav en tidsplan. Sørg for, at den holder. Det næste proces det er at passe på huset, så kunden kan se, at passe på huset. Det er, vi har en hal, hvor vi laver vores elementer i. Og det betyder, at de ikke våde, når vi kommer ud med dem. De er tørre. Når vi så har vi en hurtig proces ude på byggegrunden. Vi sviner ikke ret meget, fordi de er bygget. Selve monteringen af huset var en dag, og tre dage senere, så er der undertag på. Og så kommer der ikke noget vand ind. Alle materialer er sat ind på fundamentet, så man er fri for at bære det ind. Så et byggeri hos os varer fra 3 til 4 måneder afhængig af størrelsen. Altså fra man starter på at tegne huset og til det færdige hus? Nej. Tegne huset og søge byggetilladelse, det er en sag for sig. Men selve byggeriet ude på pladsen varer 3 til 4 måneder. Og jeg tænker, at det er hurtigt i forhold til mange af mine konkurrenter, som skal bygge ude på pladsen. Jeg er jo foran, for jeg har bygget mit vægge. Så det oplever kunden ikke på samme måde inde i hallen. Men de oplever byggeriet på en helt anden måde i forhold til andre. Vi har også oplevet, hvor vi bygger side by side ude på nogle nye udstykninger. Hvor vi kommer elementerne, 3 dage senere, jamen, så er de stadig i gang med at stable væggene op, hvor vi har undertag på. 14 dage senere, så er muren gang indvendig, hvor de er stadig i gang med at lave spær. Så vi har en helt anden proces. Så det vil sige, at I har ikke nogen tider på året, hvor I ikke kan arbejde på grund af vejret?
Det eneste, der kan stoppe os, det er, at hvis der er minus, så kan vi ikke lave fundament. Men ellers har du ret. Vi kan jo hejse i regnvejr. Væggene er jo lukket kassetter, hvor vandet ikke kan trænge ind. Så om solen skinner, eller om der er koldt, har ingen betydning. Kim, hvad er fordelene ved, at dine medarbejdere kan stå og arbejde i sådan en hal her? Jamen, der er mange fordele ved at have sådan en hal. Når det regner, når det blæser, så har de nogle ordentlige forhold. Og alle tunge ting, der har vi trucks. Vi har en traverskran til løftelementerne. Det gør også, at arbejdsmiljøet herinde er rigtig godt. De har en kantine tæt på, hvor de kan få mad. Alting er tæt på dem, og det er jo ikke de fleste håndværkere er vant til. Så de er rigtig glade for at være her. Og hvad er det for nogle elementer, der ligger her bag ved dig? Det er et hus, som er tegnet til en kunde. Et længehus på 180 kvadratmeter. Det fylder jo sådan set hele arbejdspladsen her og ned. Og det bæreste, det er et andet hus, som skal have monteret vinduer. Så der ligger faktisk to huse i produktionen lige nu. Og når du siger et længehus, vil det sige, at det er altså et rektangulært ja. Hus? Hvad er fordelene ved et længehus? Jamen, der er mange fordele. Først og fremmest er det nemt at indrette. Man får meget hus for pengene. Og det er jo ikke alle, der har masser af penge til at bygge for. Så dem, som, hvor økonomien er lidt smule trængt, jamen, der er der rigtig store fordele ved at bygge et længehus. Hvis du har en familie, masser af børn, kan man også lave to afdelinger, så det er nemt at sidde sammen med kunden, når man sidder og tegner, og finde frem til de rigtige løsninger. Når vi skal bygge det, så er det også nemt at bygge. Det er ret simpelt byggeri, så det skaber jo fordele for alle, helt meget igennem. Men nu er det jo selv, at vi kun bygger længehuse. Vi har mange andre komplicerede huse, som vi også bygger. Men der har vi så den ulempe, at så stiger prisen. Og kvadratmeterprisen også. Men hvis der skal være nogle detaljer, som en kanap eller et eller andet, er det sådan noget, der gør huset dyrere? Ja, en kanap får ikke huset til at blive meget dyrere, men den får huset til at se meget mere spændende ud. Den laver et brud på en lang facade. Så når man designer sit hus, så må man også gerne tænke på udseendet, ikke kun på økonomi. Så der er jo godt at have sådan en som mig ved sin side, hvor jeg kan komme med nogle input. Prisen bliver også oplyst med det samme, så man ved, hvor den er på vej hen, altså, så det ikke bare løber afsted med en. Bygger I også huse i flere plan? Ja, vi bygger både halvandplan. Halvandplan betyder, at der er skrå lofter. Toplan betyder, at der er to vægge, der er sat oven på hinanden, så man har lodrette vægge både for neden og for oven. Vi har lige bygget to toplanshuse oppe i Vinge i Frederikssund. Og så vil vi bygge et stort toplanshus nede ved Rødby området. Så. Der kan jo være noget med, at man gerne vil have noget udsigt, og derfor gerne vil bygge i højden. Ja, og mange gange dem, som bygger op i højden, er jo netop for, at der grunden måske ikke for stor. Så er det en vej deroppe af. Den anden grund det er, at hvis huset er meget stort, så kan det godt være billigere at bygge i toplan. Når vi rammer over de 200 kvadratmeter, så bliver det meget dyrt at bygge et plan, men billigere i to plan, kvadratmetermæssigt. Så der er flere fordele ved det. Når du nu nævner det med børneværelser, er det så standard hos de fleste af jeres kunder, at alle familiemedlemmer skal have deres eget værelse? Ja, det bliver mere og mere inde. Vi er jo glade for vores børn.
Og vi vil gerne give vores børn nogle ordentlige rammer at vokse op i. Så mange gange oplever jeg, at når vi tegner, så kan forældrene også godt lide at få lidt afstand. Så de får en børneafdeling og voksenafdeling. Men de har hver deres soveværelse og også mange gange et fælles badeværelse. Så der bliver også lavet nogle gange 2 til 3 badeværelser i et hus i dag. Og hvad så med facaden? Er der mode inden for, hvordan et hus skal se ud udefra? Ja, altså man kan jo bygge sit hus på mange forskellige måder. Farven betyder rigtig meget. Den kan gøre rigtig meget. Det gør, at hvis du laver et svensk rødt hus, så bliver det meget sådan klassisk hus. Et klassisk svensk træhus. Det passer måske ikke ind i en ny udstykning, men det kan passe andre steder. Hvis du maler dit hus sort og går i den store stil, jamen så får du en mere moderne look. Vandret beklædning, så bliver det vildt lækkert. Og så er det også angående, hvordan beklædningen ser ud. Er det lodret, er den vandret? Har også meget at sige. Udsynsmæssigt. Så man kan være stilen utrolig meget. Man skal også kigge på, er det et vinkelhus, eller er det et funkishus med etsidigt fag? Hvor er det, man vil hen? Så der er mange muligheder. Og hvor ofte skal sådan et hus males? Ja, hvis man bruger en god maling, og man skal huske, at når man designer sit hus, at have udhæng, det beskytter facaden. Så holder en facade hurtigt 10-15 år. Der, hvor der er mest vedligeholdelse, det er, hvor tagrenden sidder og vindskeder. Der vil jeg anbefale, at man gør det hver 8. år. Men sådan er det jo også på murstenshus. Men så har man jo også muligheden for, hvis nu moden skifter, at man gerne vil have malet huset i en ny farve. Ja, man er ikke låst fast på samme måde. Selvfølgelig kan man filse sit hus, men det er lidt nemmere at male sit hus. Hvis man så går fra en mørk til en lys, så skal man nok lige tænke at male et par gange, før den er dækkende. Men man har mulighed for det, hvis det er det, man ønsker. Og hvordan med vinduer til huset? Er der også noget, man kan vælge mellem der? Ja, altså vi bruger Velfag og Overtrup vinduer. Velfag har den fordel, de har et godt navn, og de har en fantastisk energiramme, og det er noget, de kan dokumentere. Det er noget, vores energikonsulenter er rigtig glade for, så det er nok dem, der kører med allermest med. Det er Velfag vinduer. Der er jo meget fokus på det med energirigtige huse, men kan de også blive for varme? Altså hvis man har store vinduer? Ja, man skal tænke sig om, når man designer. Mange mennesker kan godt lide lysindfald. Store panoramavinduer mod syd. Men det kan også give bagslag, fordi det bliver meget varmt derinde. Så overopheder du dit hus, så man skal tænke sig lidt om. Men det er også svært, når du sidder designer, at tage en drøm fra en kunde. Så man må lige prøve at finde den rigtige løsning, men det er også vigtigt, at de får den rigtige rådgivning. Så det gør ikke noget at give en modspil. Det er jo vigtigt med modspil, men man skal også kende grænsen. Og hvis de så holder fast i store panoramavinduer, så må vi løse det på en anden måde, hvordan indeklimaet så er. Men store vinduer giver meget varme. Men det er også noget med, at man skal helst lufte ud flere gange om dagen? Nej. Et energihus, og det tror jeg, det er generelt en regel for alle, at der skal være en ventilationsanlæg derinde, som trækker luft ind. Før det bliver pustet ud i huset, så er det varmet op, og så bruger den luften og en genvinding og smider den brugte luft ud. Og på den måde er det faktisk ikke nødvendigt at åbne vinduerne i et nyt, moderne hus. Hvordan så, når I er færdige med at bygge et hus, får I så nogle tilbagemeldinger fra jeres kunder om, at de er glade for at bo der? Ja, altså jeg er helt sikker på, at hvis ikke man gør sit job ordentligt og har behandlet kunden ordentligt, så vil man få kritik. Og igen er det meget følsomt, for der er mange penge, vi snakker om. Altså, det har stor betydning for kunderne, at de får en god behandling. Og hvis der er nogle uenigheder, og i en lang proces vil der altid være et eller andet, men så er det vigtigt, at man kan snakke om tingene og finde en god måde at løse det på. Det er jo, og det giver en god oplevelse. Så jeg fornemmer, at mine kunder, de er glade.
Johnny, hvad kan du godt lide ved dit arbejde her? Ja, ved mit arbejde, der synes jeg, det er dejligt at gå i det gode omgivelser her, og så bygge nogle fantastiske produkter, altså i form af vores træhus. Ikke? Og så er det jo dejligt, at man kan gå og være uafhængig af vejret, på grund af, at vi kan bygge husene i tørre omgivelser. Har du haft andet arbejde som tømrer, hvor du har været udendørs? Og ja, det har jeg haft i masser af år. Både med renoveringsopgaver og almindelige nybyggeri også. Ikke? Så jeg har været turen igennem, vil jeg sige. Er det hårdt arbejde? Ja, det er. Jo, det skal man regne med. Det synes jeg, det er. Hvor at, det er mere hårdt at være ude på byggepladserne, end det er i vores omgivelser herinde. Fordi der har vi jo trods alt gode hjælpemidler til at gøre det nemmere. Og sådan mere skånsomt for vores kroppe. Er det noget med, at I bliver sparet for nogle tunge løft? Ja, det gør vi helt klart. Altså i forhold til at gå på en byggeplads og blandt andet montere vinduer og døre og sådan noget, ikke? Altså, der har vi jo kraner og løftegrej i større omfang. Jeg ved også godt, de har det også nogle gange ude på byggepladserne, men altså her der har vi det jo permanent. Ikke? Så det gør det jo noget bedre for vores vedkommende i hvert fald at gå og lave det. Er det noget, der slider på kroppen, hvis man i mange år arbejder udendørs? Ja, det vil jeg sige, det gør. Det er helt klart. Altså, der holder man måske i hvert fald ikke lige så lang tid som folk, som går i et mere beskyttet miljø. Altså, det er meget hårdt arbejde at gå i vejret, sommer og vinter. Det slider. Og hvordan er det så? Altså, hvad er det for nogle opgaver, du har? Er det det samme hver dag, eller er du med i mange forskellige elementer? Jamen altså, vi er med i meget forskellige opgaver. Selvfølgelig er det jo at bygge huset fra punkt A til Z, havde jeg nær sagt, ikke? Men, og derfor så er vi jo også med lige fra, hvor vi får næsten planlægning af tegningerne så til at få det færdige produkt ud. Så det er mange forskellige arbejdsopgaver. Det er både at gå og producere væggene, og når vi når til det der mere kedelige, men det gode arbejde, kan man sige, at gå og putte isolering i, så er det også det, ikke? Og derefter så er det jo plader og gips og det hele på, ikke? Så det er alle processerne, vi ryger igennem, stort set alle sammen, ikke? Giver det så en eller anden faglig stolthed, når man kan se, at der kommer et hus ud af anstrengelserne? Ja, den faglige stolthed, den er der jo, når man også, som det spørgsmål, man samtidig også får, det er, passer det så, når det kommer ud på byggepladsen bagefter? Og så er det jo dejligt at kunne tage ud og kigge en gang, og så se, jamen jo, det passede, og vi får det til at fungere alt sammen. Så ikke vi skal lave nogen ting om. Selvfølgelig kan der være en fejl, men det er meget, meget sjældent, vi oplever det. Det er simpelthen bare at sætte dem op, og så kommer en faglig stolthed og siger, jamen okay, så står der et godt produkt, og det er sådan, så kunden får det hurtigt tæt og tørt. Det er sådan set det gode ved vores. Og hvad tid møder du om morgenen her? Jeg møder klokken 7 om morgenen. Og hvor lange arbejdsdage har I så? Jamen vi kører så 7,5 timer om dagen, og så lidt, så 7 timer om fredagen, ikke? Så det er det til klokken, den er 3,5-4 stykker, sådan cirka om eftermiddagen og så. Så det er jo dejligt. Kan der være nogle gange, hvor I er bagud, eller I skal arbejde over, fordi der er noget, der lige skal være færdigt? Det vil der altid være. Altså det kan man nok ikke komme udenom. Altså der er nogle enkelte gange, hvor det spidser lidt til, ikke? Hvor det er kommet lidt meget oven i hinanden måske, og så skal man lige give den en ekstra skal, og så er det sådan, det er. Så det kan vi godt risikere. Det er ikke noget problem med det. Men de fleste gange, der har vi vores almindelige arbejdstid. Hvordan er det så at køre rundt på Sjælland og så måske få øje på nogle huse, du har været med til at bygge? Ja, det er sjovt, fordi man lægger mærke til det, og man kører og holder øje med det. Ikke? Altså, man har sådan en eller anden faglig vinkel til, at øjnene de fanger det der ting, som man har været med til. Ikke? Også tidligere renoveringsopgaver, men også de huse, man så har stillet op, og man ved jo i områderne, hvor de ligger henne. Ikke? Så kører man også lige og holder øje med, om dem, der har fået dem, om de holder dem godt ved lige, om de passer på dem. Ikke? Fordi det er meget rart at se. Og det her med at arbejde med træ, er det noget, der giver en glæde? Ja, altså nu er det jo kommet igen. Altså nu har jeg jo haft det er rigtig mange år at gå og arbejde med træ. Og det gode ved det synes vi jo altså, som træmænd, det er jo, at man kan næsten producere hvad som helst i træ, ikke? Og så er det stadigvæk er holdbart og stabilt og stærkt. Det er et materiale, der gør, at man kan faktisk modellere med det, så man kan få alt det ud af det, man kan vil. Der bliver jo talt om, at Danmark kommer til at mangle håndværkere i fremtiden. Og der er jo mange unge, som
som måske kvier sig ved at tage en erhvervsuddannelse, men kan du anbefale at blive uddannet som håndværker? Ja, det kan jeg helt klart. Altså, jeg synes, at der er mangel på, at der er nogle unge mennesker, som gerne vil ind i vores branche også måske. Jeg har godt nok hørt, at der er en del, der er på trapperne, ikke? Men der er gerne pres på og ind og gøre det. Det er dejligt, fordi vi har brug for dem, og det er helt sikkert, at det er ikke nogen, vi vil komme til at få for mange af sådan i fremtiden. Det har man ikke indtryk af i hvert fald. Så dem, der har lyst til det, de skal bare klø på, og så komme i gang med det. Og så er der fast arbejde? Det er, ja, jo. Altså, som det ser ud i øjeblikket, så er der fast. Men vores tider og inden for håndværksbranchen har jo altid været, at ligesom konjunkturerne, det går op og ned. Ikke? Så nogle gange er der meget, og nogle gange er der ikke lige så meget. Ikke? Så, men i øjeblikket, der går det fint. Der har vi jo rigeligt at gøre med. Hvordan er sådan jeres kollegiale tone her på arbejdspladsen? Den er jo lige ud. Altså, vi siger tingene, som vi har det, og at vi altid, altså, der er jo ikke nogen, vi er jo ikke så mange her i øjeblikket, som man kan sige, men os, der går her, vi har en god tone imellem. Der er ingen grund til andet. I hygger jer? Ja, det gør vi da. Det skal der være plads til. Så vi får en kop kaffe, når der er behov for det, og så er det ellers bare på med vandet igen.